Bøjle. Ja. Vi kan se, at han sidder her, kong Frederik, og vinker. Ja. Det er og folk, han, der har taget plads inde på bredden. Og man kan bemærke, at han også har fat i rorpinden. Så det er, som det skal være. Når man tænker på vikingeskib sådan i traditionel forstand, så er der jo nogle lidt længere udgaver. Er den her en særlig udgave, eller hvad karakteriserer den? Det er en lille båd, den her. Altså, det skib her, det er en kopi, som kommer ned fra Hedeby, altså som ligger nede ved Slesvig, nede i det nuværende Tyskland, hvor der så er et lav af folk, som passer det og roer det, og det er også dem, som er kommet herop sammen med deres båd, og nu sejler det. Så det er sådan en båd altså fra slutningen af vikingetiden, men jo selvfølgelig ikke et af de der store havgående krigsskibe, som vi sådan tænker på, når vi forestiller os vikinger, og hvordan de herrede over England, og hvad de nu ellers lavede. Det var nogle større skibe, så nogle 20-30 meter lange, nogle, hvor der kunne være 50-60 krigere på. Der er jo en 10-11 stykker på den båd der, så det er snarere en båd, men af udseende, så er den jo som et vikingeskib. Men en mere praktisk alt mulig båd. Ja. Hedeby var jo sådan et internationalt handelscenter, og berømt var Ribe og Hedeby forbundet dengang. Ja, de var det jo lidt, fordi de tilhørte jo sådan set den samme kongemagt. Det var jo kongens handelsbyer, og meningen med at have dem, det var jo, at al den der attraktive udlandshandel, den skulle ligesom samles et sted, så man kunne beskytte det og kunne beskytte købmændene, men også så kongemagten kunne tjene penge. Og Ribe vendte jo ud i Nordsøen, mens at Hedeby, den også pegede ind i Østersøen. Og den forbandt jo altså virkelig øst og vest i vikingernes store verden. Det var helt fra altså de russiske pelshandlere. Og får selvfølgelig også et par kommentarer fra kongen undervejs. Må ikke han har lyst til i hvert fald at fortælle lidt om dagsformen, når han kommer i land om lidt. Morten Søvsø, ombord på vikingeskibet her sammen med kongen, er blandt andre en af dine kolleger, som skal være guide i dag? Ja, det er Maria Knudsen, som sidder ved siden af kongen der med det lyse hår. Og hun kommer til at ledsage kongen rundt på en tur igennem nogle af Ribes gamle gader, og der kommer vi til at møde både hekse og vægtere, og til sidst også biskoppen og politikorps og forskellige andre ting. Så der er lagt en rute gennem byen, hvor vi vil fortælle lidt om, hvad der også er det, som kongen kommer til at se, og som Maria også kommer til at fortælle kongen om. Har kongen været i Ribe før? Ja, det er jeg ret sikker på, men ikke noget officielt. Og din temperatur og din hjerterytme og alt muligt, så får du ligesom hele tiden feedback på, om du er udhvilet, om du skal træne lidt roere, og hvordan du har det. Så det er sådan lidt en udvikling. Jeg har jo sådan et Garmin-ur, som gør lidt det samme, men den der ring, den er lidt mere præcis. Deres Majestæt. Deres Majestæt. Anden pinsedag 2025, det er 7. gang Royal Run bliver afviklet. Så de sidder i bilen på vej til årets første løbeby. Hvad går igennem deres hoved? Glæder de dem lige meget hver gang? Ja, det gør jeg, og jeg synes, det er spændende at komme til byer, jeg ikke besøger så ofte. Og så ser vi Ribe, der bare har pyntet op til dans, for at bruge det udtryk, men måske mest til løb. Og det glæder mig overordentligt, og den her del af landet er også så smuk, og vi har en fantastisk kulisse, som jo er ægte, som ikke er bygget op til noget, men som har eksisteret i flere tusind år. Og med deres ord, hvad er det for en begivenhed, som Royal Run har set ud, og der er både en smede, og der er vist også måske glasperlemager. Og nu skal vi jo så hen og se, om kongen også skal slå mønt, sådan som en fjern forgænger for kong Frederik jo gjorde i 700-tallets rige. De mennesker, som er der klædt ud som vikinger, er det frivillige, er det borgere i byen, eller er det skuespillere? Hvad er det for nogen? Det er ansatte og frivillige på Ribe Vikingecenter, langt de fleste af dem. Og det var slet ikke svært at finde nogen, der ville, ved jeg. Så, og ja, der tror jeg, det er vist... ja, nu skal det altså cryptocoins, det er ligesom Trump, der laver cryptocoins. Så får jeg forklare, for her er den. Ja, det er den. Altså, det er jo en egetræsstolpe, som blev stillet op i 1920'erne, og som viser med bronzebånd de forskellige vandstande, der har været i historisk kendte stormfloder. Og der sidder jo et bånd rigtig højt oppe, nu kan man se det der i billedet,
Det er 1634 stormfloden, hvor at niveauet nåede 6 meter over daglig vande. Og så kom der forskellige andre stormfloder igennem 1800-tallet. Og så besluttede man altså at bygge et havdige for at holde havet på afstand. Og det begyndte man på i 1911. Og så kom der, eller i 1911, så kom faktisk en frygtelig stormflod, mens byggeriet stod på. Men altså så i 1912 var det færdigt. Og der var toppen på diget kode 6 meter, fordi det var 1634 stormfloden, og det kunne aldrig nogensinde blive værre end det. Men det, som faktisk er, som er tankevækkende, det er, at vi havde en orkan i 1999, som man måske kan huske. Den var jo lige ved at tage diget. Det var lige ved at gå mange steder. Og den faldt jo sammen med, at der var lavvande. Så hvis der havde været højvande, så havde det set helt anderledes ud. Så det var meget heldigt. Og altså Fanø og Manø og Rømø. Så. Men 6 kilometer ud til diget. Og så kom der et ordentligt skud. Det må være frygteligt. Ja. Altså jeg var selv i Ribe der i 99 under orkanen der. Det var meget, meget voldsomt. Hvad gjorde du? Kravlede du op på taget? Jeg var faktisk til julefrokost. Nu synes jeg lige, vi skal høre vores vægtervenner synge lidt igen. Skal vi ikke det? Den her hollandske handelsby, helt tilbage i 1200-tallet, som havde sådan en kæmpestor købmandsbørs liggende i gaden. Og der er andre gader, som også er opkaldt efter udenlandske købmænd. Så. Der er simpelthen gang i piberne der, før løbet. Jeg læste i Ugeavisen, en lokalavis i Ribe, at de kaldte det en decideret oplevelses-tsunami, der ramte Ribe her i pinsen. Fordi det er ikke kun knap 10.000 gode folk, der skal ud på løberuterne gennem byen i dag. Der er også den traditionsrige Tulipanfestival, Camilla Slyngborg. Så... Ja, der ser vi vægterne, som går foran. Og det var jo sjovt, fordi at vægterne blev nedlagt i 1902. Fordi nu var der inde skulle være mere moderne til, men folk de savnede dem, og der var byen jo også allerede ved at udvikle sig til en turistby, så i 1935 så blev det altså genoprettet igen, men nu altså bare som en turistattraktion, og som sådan har det jo altså fortsat siden. Og nu bevæger de jo sig fra Præstegade og ud på Domkirkepladsen, og lige om lidt så ser vi Ribes fantastiske domkirke i baggrunden også. Vi er på vej hen mod biskop Erik Vestergaard, der kan vi se domkirken. Den er meget speciel. Det tårnet er jo meget specielt lignende, og ikke? Ja. De fleste kirker har jo sådan en spidsstårn. Hvorfor har den ikke det? Den fik den flade top der under Christian den 4., men der har været et spir tidligere. Men den er også rigtig speciel, fordi måske kunne man se, at den ligesom er bygget af sådan nogle grå sten, også dele af kirken. Og det er faktisk sten, som man har importeret helt nede fra omkring Køln. Det er tufsten, som blev importeret i 1100-tallet, og så sejlede på både op til Ribe i enormt omfang for at kunne bygge hele Ribe Domkirke. Og det var fordi, man simpelthen ikke havde fundet ud af at brænde teglsten endnu, og man var usikker på, om de ligesom kunne holde til de der tusindårsbygninger, som kirkerne jo var tænkt til at være. Og de har faktisk lavet i dagens anledning ladet dørene stå åbne ind til kirken? Ja. Ja, hvor kongen hilser på biskop Erik Vestergaard. Jeg kan afsløre, at man i Ribe har leget med tanken om, at kunne løberne simpelthen løbe igennem domkirken. Men der var for smalt. Det var ikke muligt at gøre det, men man har prøvet at se, fordi vi så jo i Herning for nogle år siden, hvordan man løb igennem hovedbiblioteket. Jeg var faktisk oppe og lave et foredrag på Herning Bibliotek, og de var talt stadigvæk om det, fordi det fik jo besøgstallet voldsomt op det år. Ja, vi får faktisk et blik ind i kirken her. Det er lidt svært med lys og mørke her, men man kan da skimte. De berømte ruder, som er det jo Karl Pedersens udsmykning i koret, ja. Og samtidig så er Ribe Domkirke jo også den ældste fungerende kirke, vi har i Danmark. Den går helt tilbage til missionæren Ansgars tid i 800-tallet, og har altså ligget der lige siden i en eller anden form. Først som trækirker, og så sidenhen som stenkirker.
og meget elegant, ikke, med søjlerne og så videre. Meget mere dekoreret jo tit. En danske kirker kan godt være dybt enkle. Den der har lige sådan en snært af noget syddansk. Ja, altså den er jo bygget i romansk stil i 1100- og 1200-tallet, og så er den lidt inden reformationen, ja. Og det store tårn kom til omkring år 1300. Det er så politikorpset. Politikorpset spiller op til løb. Og kongen bevæger sig stille og roligt hen imod startstregen, hvor han vil blive modtaget af den løbeansvarlige. Han hedder Danny Carlsen. Og det, der jo er det specielt ved Danny, det er, at han var også involveret i løbet i Åben Rå. Ja. Og samtidig måske også med til at vurdere, hvor meget kan denne her by ensad kapere af deltagere. Det er jo virkelig en kompetence. Altså det der med at lave et veltilrettet, velafviklet løb, det er ikke noget, man sådan lige vågner og så gør om onsdagen. Altså det kræver virkelig noget erfaring. Og grunden til, at han bliver instrueret nu, det er, at kongen skal sætte det første heat i gang her klokken 10 minutter over 11. Og det skal han gøre på en lidt spektakulær vis. Han skal simpelthen slå sværdet ind på skjoldet, så at sige, for at få løbet i gang. Og jeg tror, det er det, han gør klar til her. Jeg står her ved Domkirkepladsen til at tælle ned fra 10. Og når vi så rammer 0, så er det, at Hans Majestat altså slår på vikingesværdet, på vikingeskjoldet, vikingesværdet. Og dermed får vi altså sat godt gang i Royal Run 2025. I det første heat, der har vi blandt andet vores borgmester, der står hernede, som er så klar til at træde ind over startlinjen ud på one milen. Og tiden er nu så fremskredet, at vi tæller ned fra 10. Mine damer og herrer, vi siger 10! 5, 4, 3, 2, 1. Hold da over ved Brav, det gav. Og således har vi altså skudt Royal Run 2025 i gang, mine damer og herrer. På vikingevis. Kong Frederik fik ikke skudt, men slået løbet i gang her ved Domkirken i Ribe. Og her er folk altså på vej ud på mildistancen, godt 1,6 kilometer. Det er første heat, og så vil kongen selv deltage i næste heat, og altså bevæge sig ud på den første distance. Vikingerne, som kommer til at løbe med, og vi hørte jo, at den her brynje, de er iført, den vejer 15 kilo. Og der skal man altså lige tænke over, den der måde, man regner kondital ud, ikke? Det er ligesom, hvor meget ilt man kan optage, og så per kilo kropsvægt. Fra et sted til en anden. Det er en 52 km lang rute. Der skal man løbe løbet med en 3,5 kilos oppakning på ryggen. For det er jo det, kongesønnen var. Ja. Så det må vi prøve. Så, Det er så festligt og så flot, mine damer og herrer. Klokken siger, at vi er klar, og vi siger 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo og rigtig god. Og så er starten gået til kong Frederiks første mil. Altså 1,609 kilometer rundt i Danmarks ældste by. En tur, som vil tage ham igennem brosten på det første stykke. Så skal han ud omkring et voldanlæg. Så kommer han tilbage i den lidt nyere del af byen, og så ender han også helt centralt lige på bagsiden af Ribes Domkirke. En meget, meget smuk rute, som kong Frederik kommer til at tilbagelægge. Og kongen ikke bare med folket i ryggen, men med vægter og vikinger og folk i alle aldre, som jeg tror, jeg lige fik nævnt før, så er ældste person i løbet i Ribe i dag, det er Gerda, som er 101 år gammel og jo også er med på milen i dag. Imponerende. Og det betyder jo, at vi både kommer til at se prinsesse Isabella, der er fyldt 18 år. Vi kommer til at se prins Vincent og søster prinsesse Josefine. Og hvis Vincent er med, så er Ulla glad. Ja, han er så skønt. Det er min yndlings. Det er Ullas yndlingsløber.
Morten, skal vi lige... hvor er det, at kongen er henne lige nu i forhold til Ribe? Han løber i Korsbrødregade, så vidt jeg lige kunne se før. Der løber han op forbi Bispegården. Og nu kommer han ind af Erik Menveds vej, og så kan man se Riberhus Slotsbanke i løbet af 1600- og 1700-tallet. Og den blev brugt som stenbrud, fordi dengang var byggematerialer dyre, og så hvis der bare stod bygninger hen, der ikke blev brugt dem, så kom man simpelthen og pillede dem fra hinanden. Og så brugte man dem til at vedligeholde de andre. Det er meget bæredygtigt. Ja, men det var det. Det er jo ligesom vi kender det fra Hammershus, hvor man jo også kan se, at man har været i gang med at pille det godt og grundigt fra hinanden. Og virkelig ikke for at devaluere noget som helst flot historisk bygningsværk, men jeg tror bare, der er mange, der tænker på ost, når de hører Riberhus i dag. Ja, det kan godt ske, at mejerigiganten har ligesom overtaget narrativet Riberhus på en måde, som vi ikke rigtig kan gøre noget ved. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Så er det godt, nu har vi den rigtige historie om Riberhus. Ja. Men det var et sted, hvor kongerne havde ophold og skiftede konger. Altså, og så var det jo kongens lensmand. Altså, det blev senere hen sådan, at der satte de forskellige betroede folk til at bestyre forskellige dele af landet. Og de tog sig så af skatteopkrævning og udøvede retspraksis og alt sådan noget andet der, hvad man nu lavede. Det er præcis der. Det er Dagmargården, jo, altså ja, han løber faktisk hen over, hvor byens Gråbrødrekloster lå i middelalderen. Det er helt revet ned. Det har vi også gravet en masse rester ud af tidligere. Jeg synes også, han har fået sat de der vikinger af. Hvor blev de af? Men det er altså også hårdt, så vægterne han løber synge. Ja, ærligt talt. Skal man virkelig have en... Vikingerne skulle trods alt ikke synge. Nej, de havde altså ikke skjold og en brynje. Vikingerne, de havde deres ringbrynje på 15 kilo, og vægterne, de løber sang. Jeg synes, man skal have med, når vi kigger på de der udklædninger, vægten op. Altså, hvor besværligt det er, det må vi godt regne med, når vi giver credit. Altså. Nå, det er rigtigt. Det er fordi, du hensyder til vores konkurrence. Ja. Det er jo det der med, at vi har en konkurrence i gang, at hvis I ser fantasifulde /tunge udklædninger tog hul på det, der altså siden blev noget, han virkelig har dyrket, nemlig løb. Og her kommer han så i mål. Og igen i flot stil. Med lige under 9 minutter brugte han altså på at løbe de her lidt over 1,6 km i Ribe. Til synligheden er i god form. Han virker ikke specielt udmattet på baggrunden. Og i godt humør. Han ser godt ud i år. Der er næppe en begivenhed som den her, hvor danskerne i den grad kommer tæt på... Nå, lad os lige høre. Velkommen i mål, Deres Majestæt. Jamen, det er noget af det smukkeste gadelandskab, jeg nogensinde har løbet i, det må jeg sige. Og hvordan er løbeformen her efter dagens første løb? Statistisk er den jo for opadgående, ikke? Så jeg bygger op til i aften, så jeg kan komme igennem 10 km. Tror de, vi efter i dag må begynde at titulere dem som Europas hurtigste monark? Det må være for egne regninger, altså. Men det er klart, det er ikke første gang, jeg løber, så selvfølgelig, jeg har flere tusind kilometer i benene, så noget har jeg gjort. Om ikke så længe skal deres søn, kronprinsen, jo løbe i Viborg. Hvordan føles det som far at kunne se sin søn for andet år i træk repræsentere kongehuset ved Royal Run? Jeg er stolt over, at hele min familie deltager i dag. Det er klart, at min søn også sætter op til 5 km. Det er kun godt. Han er jo overstået sin værnepligt, så han er jo i noget af det bedste form, han kan være i nu. Tak. Kronprins Christian, der netop har været på det, man kalder rikstur, og det betyder, at i og med, at han var befalingsmand, så var han faktisk, de øvrige skulle gå i de der 52 km, men han har været oppe og tilbage 65 km, fordi han havde flere ting, han skulle holde øje med. Og det med oppakning, vel at mærke på det, vi snakkede om. Ja, det er med en tung rygsæk, når man er på riksturen. Kong Frederik uddeler medaljer til nogle af dem, der løb en mil sammen med ham her i Ribe. Og som man lige var inde på, kongen, så var det altså noget af det smukkeste, han havde løbet igennem. Han kaldte det smukkeste gadelandskab, han havde løbet i. Og så det her med, hvorvidt han var Europas hurtigste monark. Det måtte være for vores regning, hvis vi kaldte ham det. Men jeg har umiddelbart svært ved lige at komme på andre, der skulle kunne true ham, men altså, det kan godt være, at jeg skal tænke
tænke lidt over det. Jeg ved ikke, om den... Nej, jeg tror ikke rigtigt, der er nogen. Nej, så skulle det være i Spanien. Nej. Så skulle det være prins Joachim, men han sidder jo i en bil, når han er hurtig. Så det tæller ikke rigtigt. Jamen, han er heller ikke monark. Han er ikke monark. Nå nej, undskyld, det var det, der blev sagt. Så det er det der med, så skulle man, altså du ved... Han bliver nok ikke løbet over enden i Norge. Nej, og jeg tænker heller ikke heller ikke britterne. Heller ikke kong Charles på den måde har... Nej, vi tror faktisk, at Louise Wolfs ja, det er et udmærket. prædikat holder stik. Det er et udmærket prædikat.